Ja, goddag. Vi har fået lov til at lave et eksklusivt interview med kongen af Frankrig, og vi vil nu gå ind og se, om han har tid til at se os. Bonjour. Bonjour. Har kongen tid til at se os? Ja, tak. Et minut med kamera. Goddag, her. Goddag. Hvad mener du om Frankrigs fremtid? Jamen, altså, Frankrigs fremtid ser jo rigtig lys ud. Vi har en underklasse, som er langt på vej opad, og som får en højere og højere levestandard. Og så har vi en adel og en kirke, som bestemmer rigtig meget af Frankrig, og det er de også gode til, og har fortjent det. Så du synes for eksempel, det er fair, at adelen og kirken skal betale meget mere skat, og hvad mener du egentlig om deres magt i samfundet? De skal jo betale meget mere skat. Det er en fuldstændig forkert påstand. Kirken og adelen har en god grund, nogle privilegier, som ikke underklassen skal. Kirken, de er de religiøse folk, og de har fortjent at leve bedre, fordi at de tror på noget, som er rigtig godt. Husk på, at jeg er indsat som Guds nåde, og derfor så tror jeg også rigtig meget på Gud, og dem, der gør det, skal også belønnes for det. Adelen, deres familie og dem selv har gjort rigtig meget for Frankrig, og derfor er det også naturligt, at de skal have privilegier. Højere end bønder. Så derfor mener du, at de ikke skal betale skat? Okay. Ja. I forvejen så ved vi, at størstedelen af borgerne i Frankrig, at de fattige, lider af hungersnød. Hvad mener du om det? Jamen det ved jeg ikke, om det passer. Altså, det kan jo være nogle tørre tal, der siger det, men det er jo ikke sikkert, at de har et dårligt liv af den grund. Det kan jo sagtens være, at de har en høj levestandard og nyder livet alligevel. Det siger de tørre tal jo ikke noget om. Men jeg tror, hvis man går ud og spørger de fleste bønder, så lever de rigtig godt. Og de arbejder for det, de tror på, og det de godt kan lide. Men og det synes jeg, det må være høj levestandard. Er det ikke en realitet, at der er hungersnød i Frankrig, og I ikke producerer nok brød? Jamen altså, bønderne må selv arbejde for det brød. Det kan jo ikke være rigtigt, at det skal serveres lige foran. Men det må selv sørge for at få brød, og hvis de gør det, så er der også klart mad nok rigeligt. Men når høsten nu slår fejl, er det så ikke dit ansvar at give dem nogle ekstra privilegier, altså nogle ekstra penge, for at kunne overleve i det her samfund? Jamen det kan jo ikke være rigtigt. Altså, hvad så med dem, der vi godt kan finde ud af at tjene til brødet? Sådan skal det jo ikke være. Det skal jo være sådan, at man skal turde arbejde for det og gide arbejde for det. Og jeg tror også, at rigtig mange gider arbejde for det, og de gør det også, og derfor får de også mad. Dem I spørger, det er simpelthen bare dem, der er ugidelige. Og jeg tror ikke, at der er så mange, som I kommer op og påstår. Det var så lidt svaret på mit næste spørgsmål, så du er altså ikke bange for et direkte oprør for bønderne i samfundet? Nej, jeg er indsat af Gud, og jeg tror, at alle i hele Frankrig er glade for, at jeg sidder her. Mange tak, deres højhed.